Det her indslag er sponsoreret af Danske Spil. Jeg er Niklas, kun 19 år, 20 om 14 dage. Det er tidligere for debut i Superligaen, men hvad siger du selv til det? Nej, men det er selvfølgelig et kæmpe skulderklap for trænerteamet, at de tør at sætte mig ind fra start til min debut. Klubben er kendt for at lade de unge spillere få chancen, hvis de arbejder hårdt nok. Og det var også en af grundene til, at jeg valgte Nordsjælland dengang. Så det har været et rigtigt skridt for mig, og det har givet mere blod på tanden, så den skal bare have en skalle i fremtiden. Nu er der jo debut, og så har du så forberedt kage, eller er vi ude i solvand? Ej, vi må nok ind til Svarbo og bestille nogle solvand, men måske skal jeg også lige hjem og lave en kage til holdet. Prøv at fortælle, hvornår fik du at vide, at du skulle starte ind? Ja, Olof kom til mig her i midten af ugen og sagde, at jeg nok havde store chancer for at starte ind. Og han sagde også, at han vidste ikke rigtigt, hvordan nogle spillere ville tage det. Så derfor ville han hellere komme til mig nogle dage før, end at sige det på dagen. Og ja, det blev jeg meget glad for. Hvordan har man det så sådan, for eksempel natten op til? Kunne du sove? Ja, det gik lige. Der var selvfølgelig lidt nerver på, men det er naturligt jo. Når man ikke har spillet Superliga før, og skal ind og spille på det niveau, så er der lidt nerver, selvfølgelig er det. Jeg synes egentlig, at det var en okay debut. Jeg var lidt nervøs i starten. Det kunne man også godt se lidt på mit spil, men jeg synes, jeg æder mig godt ind i kampen og kommer godt igen og spiller egentlig en udmærket kamp. Udover, som vi var inde på, at du skulle give sodavand og måske have kage med, plejer der også at være et andet ritual, sådan man gør her i klub? Ja, man skal lige stille sig op på en stol og synge for hele holdet. Så ja. Så det kan du gå hjem og øve dig på? Ja, det bliver jeg nødt til, ellers så kommer det sgu til at lyde rimelig dårligt, tror jeg. Er der allerede nogen yndlingssang, der skal frem? Jamen, der er selvfølgelig en del, der skal tænkes igennem. Måske en Rasmus Seebach-sang, måske. Måske. Det er måske også nemmest på dansk. Ja. Er det Seebach, der er favorit? Nej, jeg synes, han laver okay musik. Og så er det måske lidt nemmere at synge på dansk, når man står i en presset situation.